Nu er vi kravlet ind i hjertet af maskinen her. Men det ser jo lækkert ud, det her. Så det er ligesom evolutionen. Så det er her, vi er i dag. Nå, men så er vi på vejen igen. Yes. Gik sådan en tur. Vi skal besøge Ekolo, som laver nogle fede pakkemaskiner. Yes. En af vores rigtig gamle venner. Vi siger, vi er maskinbyggerens bedste ven. Og vi er i hvert fald gode venner med Ekolo. Så må vi se, om det holder vand. Ja. Vi har jo, det seneste, vi har lavet sammen med Ekolo, det er jo hættestrækmaskinen Stretch Hood, som har været en stor succes. Ja. Det gode ved sådan en maskinbygger som Ekolo, det er jo det her med, at når de skal bygge en ny maskine, så ringer de til os og siger, at vi skal bygge en ny maskine. Kommer ikke lige over og hjælper med, hvad er det for noget BR-grej, vi skal have sat på den her maskine her. Og så holder man en lille workshop med det, ikke? Og så finder man ud af, hvilke BR-komponenter, der passer bedst til. Man tør for ikke lige at vælge noget, som er ved at være end of life. Præcis. Vi har jo et rimelig godt indblik i produktlivscyklusen for hver eneste produkt, så vi kan jo i hvert fald byde ind med at sige, hvad man skal vælge for, at man er sikker på, at man kan producere maskinen i lang tid, uden at man behøver at lave nye hardware-revisioner. Ja, og det er også med til at hjælpe med, hvad for noget hardware det er, som er mest kosteffektiv. Altså, hvad kan man nøjes med at have på maskinen? Ja. Så det er jo ikke sådan altid nødvendigvis, bare fordi det er den billigste dims, at det er den billigste dims at bruge og eje. Præcis. Jeg har jo et lille easter egg her til turen. Ja. Vi skal forbi og se. Er det sådan en slags seværdighed, vi skal ud og se, Mads? Det kan man sige, at det er det stensikkert. Så er vi ankommet til Tobøl, og lige om lidt, så står den på Ekolo. Goddag. Søren. Ja. Skal vi komme over til hovedindgangen? Ja, jo, men vi kommer lige derover til dig så. Hej. Så er vi ude i virkeligheden. Så er vi ude i virkeligheden, ja. Det kan vi godt lide. Ja. Er man stadigvæk kan det. Jeg elsker lugten af sådan et metalværksted. Ja. Jamen tak, fordi vi måtte komme, Søren. Ja, og se dit vidunderbarn her. Ja, et af dem. Ja. Ja. Men det her det er det sidste skud på stammen. Ja. Vores hættestræk, ja. Som vi udviklede for 3 år siden nu. Ja, 3 år nu, ja. Ja. Og vi har cirka 35 ud at gøre af dem. Så, okay. Så det har sådan set været... Det er en okay succes, så. Det synes vi selv. Ja. Det synes vi selv. Søren, kan du ikke lige kort forklare, hvem er Ekolo? Ekolo, det er en lille jysk maskinfabrik, som tæller 50 ansatte i dag. Men Ekolo, det er egentlig de to første bogstaver, det var Egon Hansen, som lavede en container loader, og derfra navnet. Ekolo loader. Ja, Egon Hansen container loader. Så ja. der startede det. Ja. Og så har det var egentlig traditionelt set været en opfindervirksomhed, men så blev det mere møntet på palettering, og Ekolo leverede deres første palettering i 89, og så har vi ellers traditionelt set været palletteringsløsning. Ja. Og så skiftede vi over i omkring midt 2000, der skiftede vi over på at lave komplette linjer. Vi har i dag 7.500 kvadratmeter under tag, ja. På to okay. lokationer. Så, og nu står vi så i vores testcenter nu her, ja. Hvor vi tester emballering for forskellige kunder. Men Søren, det er jo en maskine, vi har udviklet sammen på en måde. Det er det. Ja. Hvor vi har været lidt den mekaniske del af det, og idémand. Og så har vi jo sparet med jer, som vi jo har kendt igennem rigtig mange år, ja. på vores software del af det. Så, men selve maskinen kontra dem, som vi kender i markedet, har jo nogle unikke feature. Ja. Så det er jo en flad folie kontra en gusseted folie, som ja. Gør, at man kan få logo på folien hele vejen rundt. Det er ja, jo på alle 4 sider af markedet, ting det godt kan lide. Ja. Samtidig med det, så var der jo også nogle af de erfaringer, vi havde fra vores tidligere virke, hvor vi købte de her maskiner ved ja. Nogle af vores kollegaer. Ja. Alle de ting, vi oplevede problemer med, dem har vi jo prøvet at forbedre. Det ja. Er ting som, at man ikke skal suge filmen åben, når man kommer op. Altså det skal ja. Vores kollegaer, de skal ligesom have fat i noget vakuum, hvor de skal suge den her folie op for at åbne den fra at være flad til, at man kan ja. Tage fat i den.
Det skal vi ikke. Vi har den ligesom åben hele tiden, mekanisk. Så vi har prøvet at fjerne nogle af de der ting. Og så vi var nødt til også at opfinde nogle helt nye ting. Vi kunne ikke bare kigge til nogle kollegaer. Vi var nødt til at lave noget nyt. Jeg synes også, når jeg husker tilbage på forløbet, vi havde jo egentlig dem, og vi lavede faktisk en simulering i en CAD-model. Det gjorde vi, ja. Fordi så kunne man, ideen var jo lidt, så kunne man tale samme sprog af mekanikfolkene, der ikke helt forstod softwaren, og softwaren, der nok ikke helt forstod mekanikjargonen. Ja, så havde man ligesom det, man kunne bevæge modellen. Vi udviklede faktisk også lidt samtidig, fordi at I fik jo en meget tidlig CAD-model over, hvor I så begyndte, og vi lavede sådan nogle sessions, hvor vi sagde, nu har vi den her funktion, den ser vi, den skal virke sådan her. Og så arbejder I egentlig lidt foran på softwaren. Og det var egentlig også det var jo at købe sig til noget kapacitet, fordi vi havde ikke selv udviklingskapacitet til at gøre det. Ja. Da vi stod i det i hvert fald. Præcis, ja. Så vi købte os til noget kapacitet, men også noget know-how til, hvordan man kunne ligesom få de her funktioner inkorporeret i vores software på en smart måde. Ja. Søren, skal vi ikke prøve at åbne for herligheden og se, hvad der gemmer sig ind i skabet? Det kan vi sagtens. Men det ser jo lækkert ud, det her. Det er jo et elskab, som vi kan lide at se det. Pænt og ryddeligt og masser af plads. Ja, det er de rigtige farver i hvert fald. Ja. Ser godt ud. Det er jo komponentmæssigt, det er jo nogle komponenter, som vi har haft med lang tid. Ja. Så det er også nogle, der sidder på alle vores andre maskiner, som vi producerer. Ja. Og så der er sådan set ikke noget nyt i de her komponenter, vi bruger i vores headstræk. Vi skifter mellem to forskellige modeller strømforsyninger. Vi kører med jeres passive i det her setup, men vi har også mulighed for at sætte den aktive strømforsyning i. Ja. Og grundpladen er ligesom forberedt for det. Altså alle hullerne sidder der, så den aktive kunne godt bygges ind, hvis der var fokus på det, og kunden var villig til at betale lidt ekstra for det. Ja. Men ellers så er det fuldstændig modulært opbygget. Altså en aktiv, hvad det skulle være for, er det regenerering, man skulle bruge det til? Det skulle være for regenerering, skyld, ja. Men i det tilfælde her, på den her, der har vi har kun en ramme, som kører ned og bremser, som der er lidt vægt i, som vil være den eneste, der rigtig vil bidrage med noget, kan man sige. Ja. Hvor på vores anlæg, hvor vi har rigtig mange akser, som starter og stopper hele tiden, der har vi en større værdi i at køre med regenerering. Ja. Jeg vil sige, der sidder ikke nogen klassisk PLC i her. Den sidder jo heroppe i PC'en heroppe, i en Palm-PC. Hvor der så både er runtime i, som kører det. Der er faktisk også et almindeligt operativsystem i også. Og så har den også visualiseringen herude foran på skærmen også. Så det er sådan lidt kinderæg 3-1, man får heroppe i. Ja, og selvom det er sammenbygget, så er det faktisk separate enheder. Så vi har faktisk haft enkelte tilfælde, hvor vi har haft nogle kunder, der har kørt ind i elskabet med en gaffeltruk og smadret skærmen. Men der kan man super nemt ved at lige løsne 8 skruer bagpå, så piller man ind i PLC'en af, sætter man en helt dum skærm på igen, skruer PLC'en på, så er man egentlig kørende igen. Så hvor vi så på nogle af de gamle powerpaneler, som var fuldstændig sammensmeltet, og hvor du er nødt til at skifte hele, hvis du havde en fejl i din skærm, så det her er faktisk rigtig smart, hvor man nemt kan udskifte den følsomme del i skærmen. Ja, det her modulære koncept der med det. Når vi starter her, så vil det første, der vil ske, det er, at vores centreringsenhed, den vil gå ind og centrere pallen op, så vi er sikre på, at den står center i maskinen. Når den står center i maskinen, så kører selve vores hovedramme ned, og så måler den lige, hvor høj pallen er, sådan at vi er sikre på, at vi ikke får bruge mere folie, end pallen har behov for. Når den så har målt det, så kører pallen ind, og samtidig så begynder den så at lave hætten, sådan at den passer med pallens højde. Og slutlig så svejser den toppen og skærer folien over, og så trækker den så en folie ned over pallen. Så er det vores tur til at tage en tur gennem maskinen? Yes! Nå Mads, nu er vi kravlet ind i hjertet af maskinen her. Det er her, det hele sker. Det er her, det sker. Og det er jo en super fed maskine, sådan
Automation Geek-mæssigt. Der er jo parallelle bevægelser, ting, der skal køre synkront, og det elektriske det meste, der er en lille smule luftcylinder, kan man sige, til ligesom at styre det her filmsystem med noget bagstop og noget kniv. Det er nok også fint nok. Men ellers så har man jo ligesom det her med, at man har en koder og momentmåling. Ja, det er ligesom, fjerne nogle af de her fotoceller, så bare bruge nogle af de ting, servodrejet kan med. Du har positionsløbet der i til at måle det, du har noget torque. Du kan ligesom måle, hvor meget du presser osv. Præcis. Det er mega godt. Ja, når man så har rigtige servoakser til de her bevægelser, så kan man jo lave alle mulige ting med, for eksempel man trækker den her hat eller hætte, så kan man jo ændre geometrien, som man vil, synkront, så kan man sige, omkredsen af den er den samme, men man kan lave den til en rektangel eller en kvadrat eller hvad man ved. Det er jo egentlig bare softwaren, der bestemmer det. Er det så meget gennemtænkt maskinen her med også de her forskellige servicefunktioner, at når man skal vedligeholde et eller andet her, jamen, så skal du gå op og kravle på stiger eller et eller andet for at gøre det. Du kan ligesom køre det ned og stå og arbejde med det her, hvor du kan komme til det. Ja, den her den kan faktisk køre op og hente den øverste bum, og så trække det ned som et liftsystem. Ja, det er meget godt tænkt. Ja. Nå, skal vi gå og kigge på elmontagen, inden vi bliver hættestrukket? Jo, lad os gøre det. Skarpe kanter. Jeg synes, du er lidt stiv i, altså, Mads, for 20 år siden, der var du bare lige sådan løbet ja. Under her. Jeg er slange menneske. Nå, det bliver spændende at se, hvordan de bygger alle tavler her. Og sådan en her stod jeg jo i lære ved i 92 og 93. Den er faktisk decommissioned her. Den skal faktisk videre, så det kan være, den stiger no. på vej, hjemme i din garage. Ja. De sagde, at man kan ikke blive automatikmekaniker, hvis man ikke lige kunne lave gevind på en drejebank. Ej, de bygger ikke tavler lige nu? Nej. Ej, det var i dag. Nå, alle tavlerne er desværre bygget og ude på maskinerne, så der er ikke så meget at se i dag. Vi går ud og ser, at de monterer dem i stedet for på maskinerne. Hvad er alt det, der står på jorden her, Søren? Det er de næste maskiner, som er solgt. Så her står de næste fem, som er i pipeline. Så er det ligesom taget fra BR-delen, taget fra lager. Ja. Og så er det lagt op i den konfiguration, der nu skal bruges. Så der har vi en lang backplane og en kortere backplane og så videre. Så det er alt afhængigt af, hvad det ligesom skal bruges til. Vi ligesom lægger det klar her, før vi går i tavleværkstedet og bygger tavlen færdig. Lime up. Det er godt. Det er sådan en våd drøm for dig. Det ser godt ud, det der. Ja. Og med grankvist i alle skruestikken. Ja, ja, det var fint. Vi startede der. Ja. Og så købte vi en 3D-printer. Og, sådan, ja. så det er ligesom evolutionen. Så det er her, vi er i dag. Nå, med små kuglelejer for at kan folde det der. Når man har friktion og sådan noget. Ja. Så den er vi gået i gang med? Den er vi gået i gang med, ja. Den skal til Tyrkiet, en kunde i Tyrkiet. Okay. Og så et paletteringsanlæg. Men det er fuldstændig de samme komponenter, som vi så derovre. Ja, så du har egentlig kun en 2-3 tavlestørrelser? Ja, med to tavlestørrelser. Ja. Vi har en 1000 og en 1600, og 1600 den kan tage en backplane med 24 slots i. Ja. Så det er enten en 1000 tavle, vi tager, og bliver projektet større, så bliver det en større tavle. Sådan at vi ligesom har en modalitet i det her. Det er også en god måde at optimere og sætte produktionsflow på. Så vi var rundt og kigge lidt her. Det var mega spændende. Det synes jeg også. Fedt at se maskinen. Tak fordi du måtte komme. Ja. Du er altid velkommen. Du har sgu altid hyggeligt at være ved, kunne du? Ja, det er mega fedt. Ja. Men dagen er jo ikke helt slut nu. Hvad skal der ske nu? Ja, nu er det jo lidt overraskelsen. Ja. Den stensikre udgave. Endnu cliffhanger. Duft med frisk natur. Så er vi hjemme igen. Ja. Nej, det er lidt jakkevejr. Nå, nu får vi udløst spændingen. Ja, cliffhangeren. Ja. Hvor mange gange har du set Tirsundstenen? Jeg tænker, vi er ude i 0 gange. Nå, ja, det er da 0 gange for lidt, kan man sige. Det har været en stor del af din barndom. Ja, for pokker da. Nå. Det er, den skal man forbi. Og man skal også se, om man kan komme op på den. Okay, den ser lidt glat ud i dag. Vidste du godt, græntræer det er en invasiv art i Danmark? Nå, ja, hvor kommer de fra? Kom sikkert fra Sverige eller sådan noget. Ligesom stenen, den kommer også fra Sverige. Nå, hvem har taget den med? Ja, det er et godt spørgsmål. Det er jeg glad for, det her, Mads. Ja. Det har jeg ikke oplevet før. Nej, det er ikke så stenet. Nej. Og vejret med os. Det er perfekt vejr, det. Ja. Til at gå på stenkig. Vil du starte med at kravle op?
Okay, den er helt grøn af alger. Jeg tror ikke, vi kan komme op på den i dag. Ah, den er pænt glat. Kan du høre, hvad jeg siger? Så mangler vi jo bare saks og papir. Jeg vil anvise sten, saks og papir. Sverre Fagerholm, Tirstrupstenen, et sted i Jylland. Fed kulturel oplevelse, Mads. Ja. Næste gang vi er ude at køre, så har jeg en. Jeg glæder mig allerede. Ja. Nå, efter sådan en kulturoplevelse her, Mads, så bliver man lidt sulten. Jeg kunne godt bruge sådan et jysk landevejsmåltid. Ja, jamen hvad du ønsker, skal du få. Perfekt. Og vi kommer til Jels, og der kan man få noget godt at spise. Det er meget god produktion. Det er jo altid en inspirationstur at komme ud og se, kan man sige, rigtige kunder og være ude i marken og se, hvordan problemer skal løses. Så det er jo noget, man putter med i bagagen og tager med til næste opgave, man skal kigge på. Ja, lige præcis. Det er jo altid fedt, når du kan se noget, der bliver brugt i et domæne, og så flytte over i et helt andet domæne, og så se, at det også kan have en værdi derovre. Ja, lige præcis. Vi kan lige prøve at måle op en gang her. Første, anden og tredje pladsen i opspisning. Hvad vinder jeg vist? Ikke. Hvad, Mads? Skal du på Tinderbox? Oh yeah. I just can't get you out of my head.